Hej og velkommen til denne video. I dag så sidder jeg med min bedste ven Endrit. Vi vil så gerne prøve at lave en video, hvor vi laver en masse forskellige tricks, både på skateboard og på løbehjul, som han har. Hvor vi prøver sådan måske at grind på en ledge derovre, som I kan se. Bare sådan en lille det er bare mursten, og det bliver ret svært. Ja, jeg har puttet lidt racks på, for at måske gøre det lidt nemmere. Og så vil vi også prøve en ollie på skateboard, og måske vil jeg også gerne prøve at se, om jeg kan lande et shove i dag. Sådan der. Hej, nu det første vi prøver, det er at grind på den her ledge, som I kan se lige der. Jeg starter med at prøve det. Okay? Og jeg begynder om 3, 2, 1. Nej! Bare hop af. Og nu er rigtig med. Ikke helt. Ja, jeg prøver lige 2 gange med, så jeg er ret tilfreds med at min progress, fordi jeg startede i forgårs, så det er også ret svært. Det var rent faktisk rigtig godt. Okay, sidste gang. En til gang, lige. En sidste gang. Så håber vi, at jeg får det denne gang. Ej, godt lige en til gang. Okay. Fordi vi skal lige se, om du kan. Okay, det var så ikke så. Så prøver jeg nu. Hej, nu er det som mig, som der gerne vil prøve at grind på de der mursten der. Lige der. Jeg håber, at jeg kan gøre det, for at vi så får det med på video. Så nu vil jeg gerne prøve mit første forsøg. Jeg havde for meget fart på der. Yeah. Alt for meget fart på. Jeg prøver lige igen. Nu håber vi, at jeg ikke får lige så meget fart på. Der stoppede bare helt. Du grindede sådan 2 millisekunder. Nej, du grindede sådan 2 centimeter. Ja, det er jo også fint, så længe jeg bare sådan får og hopper af. Ja, men det var ikke godt nok. Nej, prøv lige igen. Bare lige lidt mere speeder også. Og fint nok. Tæller den der? Var det ikke? Comment nu for at se, om den der den tæller. Jeg håber, at de kan se det. Og jeg kan filme alt for langt ned. Nu prøver jeg igen. Okay, den der, den tæller. Tæller den? Ja. Nice. Prøv lige en til gang med at få til at få den. Nej, den var dårlig. Ja. Det var så det er mine 5 forsøg, så nu går vi videre til at prøve at lave en ollie på skateboard. Ja. Okay, nu så prøver vi at lave ollie på Augustus skateboard. Okay, det er det nu. Så jeg bedre kan se det, så gør jeg det her. Okay. Jeg tror ikke hjulene kom op der. Lad os lige prøve igen. De kom en lille smule op. Comment nedenunder for at se, om den der den kom, om den der den tæller eller ej, okay? Tæt på. Det var tæt på den der. Imagine, hvis jeg rent faktisk laver en ollie. Ej, jeg tror ikke de der hjul kommer op. Bare bliv ved med at comment, hvis vi lander eller ikke lander, okay? Jeg tror, at de der hjul, de kom sådan en lille smule op. Jeg prøver lige ja, så ved jeg ikke. Han prøver lige en til gang. Prøv lige at vente. Sorry, hvis det der det var lidt sløret. Prøv lige igen, Endrit. Var det sløret? Ja, det var meget sløret.
Ja, det der, det var ikke rigtig særlig godt. Nu prøver jeg så på at lave en ollie på skateboardet. Ja. Nu vil jeg så gerne prøve at lave en ollie på mit skateboard her. Det her, det er så også bare sådan en skateboard, vi fik i Sport 24. Ikke sådan en rigtig særlig godt skateboard. Men jeg kan prøve. Jeg tror, jeg har landet det før. Men jeg kan prøve at gøre det igen. Alright, du kan lige zoome ind på hjulene for at se. Det gør jeg også. Så om 3, 2, 1. Nej, de kom ikke op. De kom ikke op. De kom ikke op. Vi er med at få se. Nej. Hallo. De kom heller ikke op, desværre. Nej! De kommer ikke op. Nej. Jeg ved ikke, om jeg landede nogle af dem der. Skriv nogen under, om jeg landede nogle af dem eller ej. Nu så starter vi med at grind på skateboard. Hvis vi kan. Ja. Så nu vil jeg prøve at grind derovre lige nu. Nej, det der, jeg tror ikke, jeg kan det der. Jeg kan få min baghjul højt nok op. Jeg kan prøve noget andet måske. Jeg tror ikke, at det er en så god idé, fordi vi kan ikke engang lave en ollie nu. Jeg tror, jeg kan prøve noget andet. Okay. Ja, jeg tror ikke, vi kommer til at kunne grind, men måske så kan en af os lave shovets. Jeg vil gerne lige hurtigt prøve, og bagefter så kan det være, at Andrew han prøver. Nej, du var så tæt på den. Du skal bare lande. Ja. Nej. Jeg får landet 9 minutter. Jeg prøver en til gang, og så kan det være, at Andrew han skal prøve. Jeg tror ikke, at jeg kan lave en shovel, men jeg prøver stadig. Nej. Nu kan det være, at Andrew gerne vil prøve. Så nu lader vi ham prøve. Det var så alt på vores video. Håber I kunne lide den. Smid venligst gerne like eller subscribe på min kanal, hvis I gerne vil have mere. Måske laver vi en part 2 i morgen eller et eller andet. Ses!